Når jeg står her og brøvler, det er altså ikke noget, der ligger til mig. Jeg er det skidligste menneske på hele jordkloden. Jeg lader aldrig solen gå ned over min vrede. Nå, nu har vi heller ikke så meget sol, så der er jo ikke så meget at lade gå ned. Vi lever ellers meget fredsomt, min kone og jeg. Hun nedstammer fra en stor gårdmandsfamilie på Østerbro. Hendes far var visevært, nylig stor visevært, så jeg klager ikke. Jeg har fået en stor kraftig kone. Når jeg står her og vrøvler, vi har alle 12 trapper hjemme i huset og vasket. Det vil sige, at det er mig, der har den. Jeg ordner det hele til alt det lavelige arbejde i boet. Min kone, hun har kun det mundtlige, men det kan jeg heller ikke klage på. Der er bare den ulempe ved lejlighed, at det kniber lidt af pladsen, navnlig i sovegemakke. Når hun ligger midt i sengen, så må jeg ligge og sprede mig på begge siderne, hvis jeg ikke vil ligge i fodenden. Og så er der så lavt et loft, at jeg måtte tapetere med blegrøg. Der er ikke plads til højrøg, når jeg står og vrøvler. For så ordner det på den måde, at vi skifter til at gå i biografen om aftenen, for den anden kan se hjem og brede sig. Den er meget godt regnet ud. Hun går om hverdagen, og jeg går om søndagen. Når jeg står og vrøvler. Som yngre ville hun da gerne til Aalborg, men så kom hun galt afsted her i byen. Og så var der ikke noget at tage til Aalborg efter. En nylig lille dreng forresten. Han vejede 7,5 pund i løs vægt. Han er tjenestekærlig i øjeblikket ved Københavns mælkeforsyning. Så han skal nok blive til noget, hvis han bliver ved med at gå mælkevejen. Og en nylig stor sangstemme har han forresten. Det er efter faren. Der var en sangforening i Store Magleby. Ja, der har vi det. Man skal aldrig sove på åbne vinduer. Når jeg står og vrøvler, jeg skal til hundevægeløb. Jeg har fået en moppe, der løber derude. Det er lige rendetiden. Et dejligt lille dyr forresten. Det vil jeg ikke det her næser til at lugte på hylder med. Det er en krydsning af en Sankt Bernhards og en grønhandlerhund. Når jeg står og vrøvler, det er et frygteligt klima, vi har herhjemme. Jeg var ude at vande kolonihaven i formiddag. Men selvfølgelig blev det regnvejr midt i det hele, så jeg måtte gå og vande med paraply. Der er mange ulemper ved sådan en kolonihave. Så nu i foråret. Jeg havde plantet nogle små jordbærtræer, men de ville ikke rigtig komme op. For ormene eller rødderne og småfugle, de tager toppen. Det er sødt med sådan noget. Men jeg er ikke rigtig klar over, hvad der er værst. Ormene eller småfuglene. Jeg har haft orm, men småfugle har jeg aldrig lidt af. Når jeg står og vrøvler. Og så ville min kone have en helt ny lejlighed med badeværelse og alt det. Ja, det er hyggeligt. Hvad skal vi med badeværelse? Vi har svamp i hele huset. Når jeg står og vrøvler, jeg må se at komme afsted. Jeg har en søn, der skal have indianerlære i dag, så jeg har nok at foretage mig.